Okay, nu skal vi lave et forsøg, der sådan skal forestille Arktis og Antarktis på en eller anden måde. Så vi har brug for 2 glas her, et hønsenet og isterninger. De er i fryseren. Okay, I kan se her, de her 2 glas, de er begge 2 på 400 milliliter, ikke? Så går vi lige herhen. Tusch. Og markere, hvor stigningen var. Så det er sådan lige der. Må vi det? Og lige Ja, der. det kommer af. Det whiteboard. Sådan, så kan vi se, hvor de startede henne. Så sætter vi hønsenettet over den ene, og så sætter vi nogle isterninger på her. Nej, det ligger der. Sådan der. Og så putter vi nogen ned i den anden. Du skal jo bare filme det der i sådan 5 minutter. Nu har vi været lidt tid, og man kan se, at den her den er smeltet meget hurtigere. Men den her, det første spørgsmål til det her, det er, kommer der nok til at være lige meget i? Det gør der nok. Men nu er det ikke sådan, at vi har præcis de samme antal sådan isterninger og sådan præcis mængde sådan i gram. Men de kommer nok til sådan cirka at være lige så høje som hinanden. Den kommer nok til at være lidt mere, hvad den hedder, lidt højere. Og så er det andet spørgsmål, der hvis Arktis og Antarktis smelter, så kommer der så højere vandstigning. Det gør der jo selvfølgelig, fordi hvis isen smelter, så kommer det jo højere. Det er fordi det her projekt Nu skal vi til at hælde vand i og fryse det. Er der nogen, der skal bruge isterninger? Vi kan smide det ind i biologifryseren. Og så har vi et stykke grønlandsis i fryseren. Efter 2 dage ser den sådan her ud. Så kan vi se, at isen, eller vandet, det er frosnet og bliver til is. Og det skal så simulere indlandsisen, som ligger direkte ud til kysten. Og det her, det er så indlandet.